kan du ikke lave hele den, når den er tilbage i bæreste position, mm-hmm. at den så roterer 15 grader og sådan noget. Altså sådan siden? Ja, altså lige kører. Jo, det kan jeg i princippet godt, men nu er der jo selvfølgelig ikke top og bund på det her objekt. Nej, men det gør jeg ikke godt. Men det kan jeg godt.